Den ligner rigtig noget, som kører på vejen, skal den det? Nej, jeg vil bare lige ud og teste den. Ja. Skal vi være ærlige over for hinanden? Ja. Jeg ringer til dem senere. Også fordi når du er så ung og har været i kontakt med politiet. Du også lige gøre mig opmærksom på, at du bruger den knald, der er lige så ulovligt. En ting er, det er jo dig. Er der forsikring på den? Altså det er mere end hvad du ønsker. Knald, du kan have det øl. Altså det er ikke det. Du får den der, Malte. Så må du jo trække den hjem, ikke også? Jo. Så er det slut for i dag. Men Malte, når vi ser den der knallert, og når du kører rundt med sådan et kamera på hjelmen, så skriger det til himlen om, at man ligger og kører på en måde, men der ikke er sådan helt, som det skal være, ikke? Så nu tager vi snakke med mor og far, og synes, vi tænker over det, fordi det er os, der skal ud og fortælle mor og far, når du bliver kørt ned, fordi du ligger og kører med hovedet op i røven, ikke? Skal vi ikke aftale det? Jo. Du tænker lidt over det, ikke? Vi tager en snak med forældrene. Ja. Ha' en god dag, Malte. Lige måde.